Top og bund møder hinanden, når mesterskabsfavoritterne fra FC København nu er på besøg hos oprykkerne Esbjerg. Dysten foregår her på Blue Water Arena, hvor der er ganske pænt til fremmøde på lægterne, og hvor forventningerne i hvert fald er rigtig høje om, at vi får en god forestilling i denne her sene lørdagskamp. Der er mange Esbjerg-spillere med lige på kanten af feltet der. Og så prøver de at lægge den flat ind der, og Wieland han har råbt, at jeg har, og bliver så angrebet herinde. Og det er jo det, som Jesper Lange mere eller mindre er garant for altid at gå helt vildt til stålet. Det ser ikke ud, som om han laver ikke. Han ser ikke ud, som om han laver noget. Han skal røre bolden, for han kan sige, at han har den. Wieland der. Claudio mere spilbar igen inden på den centrale midtbane. Og så kommer Remmer og tilbyder sig derude. Det er godt løftet op af Bolaños, det der. Remmer ind foran Vingård, så har vi 1-0 til FCK her, sat ind af den tidligere Esbjerg-spiller Martin Vingård. Vi ser her Bolaños til Remmer, der virkelig viser godt overblik her i situationen. Tror det ud af eller nedad, og så en smuk aflevering, målgivende aflevering ind til Martin Vingård. Og der er Martin Vingård generelt rigtig stærk, har en fremragende sparkteknik. Fin opbakning fra tilskuerne på Blue Water Arena. De forsøger at hjælpe Esbjerg imod FCK her. Det er godt lagt ind, den der Cornelius. Super indlæg, og så Andreas Cornelius her med sit tredje Superliga-mål i denne her sæson. Prøv at se et indlæg, han smider her. Cornelius, der starter det helt rigtige sted. Om i det bagerste område af boksen. Bruger sin 1,93 cm rigtig godt til at komme op til bolden og hætter den. Usvindeligt sikkert og meget, meget smukt i kassen. Virkelig et utroligt lækkert mål for FCK's vedkommende. Jeg tror også, at de kan få noget ud af det her. Ja, det kan de. Den lever stadigvæk. Reducering til 1-2. Jakob Ankersen. Flot scoring af Ankersen. En halvdårlig forsvarsspiller FCK her. For overhovedet ikke clearet den. Ragnar Sigurdsson. Virkelig dårlig forsvarsspil. Og der kan man så se Ankersen iskoldt og stensikkert. Rigtig dygtig i de her situationer, Martin Vingård. Og der sparker han lige ind i muren. Ringtime prøver så der. Ja, rigtig god mulighed til Sandin. Det må vi se. Godt lavet dem med Noren. Lagt videre, ja. Jonas Knudsen kommer med her. Kommer fint afsted der forbi Remmer for at løfte en godt ind, dem med Noren. Wieland og så der. En mulighed. Indskiftet af Mikkel Akker var tæt på, efter at Demba Noren først havde forsøgt sig. Rigtig godt indlæg af Jonas Knudsen. Super indlæg af Jonas Knudsen. Også enormt godt af Demba Noren, der i anden omgang ser en egen fri Akker ind på midten. Første flot hovedstad. God refleksredning af Wieland. Kæmpe mulighed. 2-1 til Ariel Jacobs og company fra FC København, som hermed når op på 10 point for de første 4 kampe.